6. Familie er en seksuel overført infektion og skyldes af bakterierne Familia Tachymantis. Klamydia er den mest udbredte bakterielle kønssygdom i Danmark. Sygdommen rammer især unge i aldersgruppen 15-29 år. Der er over 30.000 celler i denne plante. Det minder mig lidt om, at der er over 30.000 tilfælde af klamydia i Danmark årligt. Det var fucking godt, det der. Typisk er symptomerne på klamydia svage, der ikke eksisterer. Men det kan fremkomme, at når der er klamydia... Åh, fuck! Kan der komme ud? Bare fortsæt! Jeg kan komme ud, ud af urinrøret, eller hvad jeg kan have. Det kan også medføre svime ved vandladning, altså når man tisser. Ja, det var så det, drenge. I så bare over herfra, ikke? Husk kondom!